Jeg skal nu til at se Peter Pan, som jeg kommer til at tude til. Bagefter skal jeg spise noget mørk chokolade, som indeholder 50 gram kakao. Kakaoen skal indeholde nogle syntetiske endorfiner, og ifølge myten så vil disse endorfiner gøre mig i bedre humør. Det vil vi nu undersøge, om det også er rigtigt. Mathilde, føler du dig, at du er gladere nu, end før du fik chokoladen? Helt klart. Det giver mig lidt noget andet at tænke på også. Og så chokolade, det er en af mine yndlingsting at spise i hele verden. Så det er i hvert fald en god oplevelse for mig at spise chokolade.